I dag vil jeg gerne tage dig med på en lille rejse. Ikke en rejse med fly og pas, men en indre rejse. Den jeg begyndte på, da jeg besluttede mig for at skabe min egen online forretning. Det hele startede ret klassisk. Jeg fik mig et CVR-nummer, klar til at gøre noget selv, noget større, noget der kom fra mig. Jeg har altid troet, at jeg ikke var særlig kreativ. Jeg kunne ikke tegne, jeg var ikke god med ler eller pensler, så jeg tænkte, at det med at skabe, det var nok ikke for mig. Men med årene er der sket noget. Jeg har opdaget, at kreativitet kan se ud på mange måder, og at jeg faktisk elsker at skabe. Idéerne kommer hurtigt, nogle gange for hurtigt, og selvom det ikke handler om farver og figurer, så er der stadig skabelse, bare på min måde. Men jeg hader at sælge. Jeg er ikke den fødte sælger. Jeg har ikke lyst til at prakke folk noget på, de måske ikke har brug for, og jeg vil slet ikke fylde dem med løgn. Jeg har heller ikke lyst til at gøre særlig opmærksom på mig selv og min person. Og alligevel var det at sælge ting, jeg tydede til, da jeg skulle være selvstændig. Jeg begyndte at importere varer fra Europa, parfumer, sko, tøj og smykker, som jeg kunne købe forholdsvis billigt og sælge videre. Mit mål? At være billig. Så billig, at jeg troede, det ville være min konkurrencefordel. Og det virkede også til at begynde med. Lidt. Folk købte, men ved du hvad? Jeg tjente nærmest ingenting. Jeg havde sat priserne så lavt, at det hele lige akkurat gik rundt. Og som om det ikke var nok. Jeg blev ved med at sammenligne min lille Facebook-forretning med store virksomheder, som jo selvfølgelig kunne sælge tingene til helt andre priser, end jeg kunne. Tit var mine indkøbspriser jo dyrere end deres udsalgspriser. For jeg havde kun råd til at købe små mængder. Ikke paller, ikke store partier, bare lidt ad gangen. Og det gjorde det hele endnu sværere, og jeg følte mig bagud fra starten. Heldigvis havde jeg et fuldtidsjob ved siden af, men jeg kan godt huske, hvordan det føles. Det her med at bruge sin fritid på noget, der ikke rigtig gav noget igen, udover erfaring, bevares. Og den erfaring, den skulle vise sig at blive vigtig. Det var nemlig også i den periode, jeg begyndte at interessere mig for noget, jeg dengang ikke anede noget om. Noget, der lød teknisk, lidt tørt, men som viste sig at være overraskende menneskeligt. SEO, eller søgemaskineoptimering. Jeg havde hørt ordet før, men ærligt, det lød som noget, der krævede en IT-uddannelse. Men så faldt jeg over en e-bog. Den hed SEOlex, og den var skrevet af Thomas Rosenstand. Det var et vendepunkt, for her stod det hele forklaret lige ud. Ikke noget teknisk volapyk, ikke noget med, at man skulle være ekspert, bare sund fornuft og konkrete råd. Thomas skriver, som man taler, ærligt, direkte og uden omsvøb. Og pludselig kunne jeg forstå, hvad SEO handlede om. Ikke bare tal og algoritmer, men mennesker, der søger, der leder efter noget. Jeg blev ikke ekspert, og det er jeg stadig ikke, men jeg lærte det vigtigste. At SEO handler om at blive fundet og om at give værdi. Og det er faktisk det, jeg stadig prøver i dag. At give værdi. Om det så er gennem produkter, tekster eller de her videoer. Indimellem finder jeg mit leksikon frem igen, min lille e-bog, og genlæser et par kapitler. For det er lidt som med livet. Man glemmer, og man skal mindes, især om det grundlæggende. Så hvis du sidder med en drøm om at starte noget selv, om det er en webshop, en blog eller noget helt tredje, så vil jeg gerne give dig en kærlig anbefaling. Læs SEOlex. Den gjorde noget godt for mig, og måske gør den også noget godt for dig. Tak fordi du lyttede med. Det betyder mere, end du tror.